Okay, nu skal vi spille mod Bertil, og her Bertil skal spille mod mig. Og hvad hedder det? Jeg er ikke sikker på, om vi kan høre hinanden, når vi kommer ind i gamet. Men det går nok. Bertil, kan du høre mig nu? Ja, stadigvæk. Jeg kan også godt høre dig. Okay. Vi ved nemlig ikke, om vi kan høre hinanden. Så måske skal vi sige hej hej nu. Ja, hej hej. Hvis ikke det, vi kan høre. Det, jeg kan også stadig høre dig. Okay, det går nok. Så kan vi bare høre hinanden. Det er fint. Men det havde vi ikke forventet, men okay. Nej. Okay, det er fint. Vi kan høre hinanden. Det er dejligt. Ja, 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 ja. Vi ved godt, vi skal dræbe folk og hvad så. Herbert, jeg kan se noget. Nej, Bertil, jeg kan se noget grimt rødt røg. Og jeg håber, jeg vinder. Jeg vinder, fordi det gør jeg bare. Spørg mig ikke, hvorfor. Det gør jeg bare. Måske også lidt, fordi jeg er bedst, men altså. Nej, du er ikke bedst. Jeg scorer meget bedre end dig. Meget bedre end dig. Jeg kan se dig i capture point. Jeg kan ikke se dig i capture noget point lige nu. Nej, hvordan er det muligt? Du var bedre end mig. Ja, det gjorde jeg. Jeg sagde bare ikke lige, at jeg ville dræbe dig. Ej, hvad er det her? Dræber. Hvad er det her for et dumt sted? Jeg er inde i sådan et dumt sted, Bertil. Ved du, hvor det er henne? Nej. Okay, fair nok. Det er heller ikke sådan det bedste at kunne vide, hvor dumme steder er. Okay, du er vinder. Tror jeg. Ej, goddag, Jeppe. Ej, goddag. Ej, goddag. Hvad? Hvordan kan du være så god, Bertil? Du er stuck for mig. For mig så var du bare stuck. Nu kan jeg bare sådan et... en lille hoved. Ui! Og så kommer jeg bare op. Oh my god. Det er altså vildt nok, når jeg har Herbert på min hold, så kan jeg sagtens dræbe det, men når jeg ikke har Herbert, så er du mulig at dræbe. Det behøver ikke, Herbert er ikke sådan vildt god, men det er stadig sådan tre flere skud, der rammer mig. Ja, fair nok. Jamen, jeg så dig simpelthen. Nej, det gjorde du ikke. Bare sådan, hej. Hej. Hallo, hej med dig. Oh, fuck. Rik, like a medican, Rik. Du kunne ikke ramme mig, det siger vi bare. Vi siger bare lige, du ikke ramte mig der, ikke? Værsigt, jeg har stadig 12 liv. Ja, ja, sikkert. Nej, men det har jeg. Tror jeg nok. Og det er dig, der har 4, det er mig, der har 12. Er vi enige? Jeg er virkelig godt med. Åh, jeg... Nej! Rig like a medican, rig. Det er det, min ting. Jeg har din katana. Ja, jeg nej, det har jeg. Ja, ja. Åh, fuck, der er en kniv der. Jeg gør det af med den. Sådan, nu har jeg eksploderet den kniv, nu er den ikke farlig mere. Nej, ellers det er så farligt, fordi det kunne den så stor og så på dig. Øj, der spildte du en god katana, hva'? Oh. Ja, det gjorde jeg tydeligvis. Og du spildte et godt liv. Åh, vi nokkede hinanden! What? Og jeg kommer alligevel lidt tidligere op og leve end dig har. You cannot use this right now. Nej, det gjorde jeg faktisk. Jeg kom sådan en halv sekund før dig. Jeppe. Kan vi holde en pause af det?
Hey, der ligger en katana. Reclaim katana. Wow. Wow. Jeppe, står du der omkring? Ja, jeg gør! Bare ikke længere. At vi skal spille tre under det her. Jeppe, har du tænkt over, at vi faktisk kunne stoppe videoen på et eller andet tidspunkt? Ja, vi stopper den, når du har vundet. Nej, for jeg vinder, så det gør vi faktisk ikke, fordi jeg vinder. Ja, helt klart. Bare sådan, ja. Jeg kan godt se den der til. Jeg havde håbet på, at du først opdagede den lige. Nej! Og nu gør jeg lige noget ved den. Bang! Jamen lidt, så kaster jeg den på dig direkte. Ej, det gør du ikke. Det kan du nemlig ikke finde ud af, så det er meget godt. Min lillebror fortæller Iselin om krig. C4, ja. Jeg tror ikke engang, man havde C4 dengang sådan i 2. verdenskrig. Oh, fuck, Jeppe! Det var ondt. Jeg kan da bare sådan noget der. Haps, katana. Jeg skal dræbe dig 2 gange mere, så. Næja, oh my man. Rig like a medican rig. Rook like a medican rook. Nu ved jeg, hvad der sker. Get that objective. Jeg ved da, nu skal du lige komme herover, så dræber jeg dig. Skal vi da bo mambi bi dum. 45 seconds remaining. Skal vi da bla bla bla. Det lød som om du sagde reek like a medican drink. Det gjorde jeg nemlig. Nej. I amerikansk drink er ikke så stærk. We've been wiped out. Jeg slutter nu.